Yay, så blev det lørdag. Man er lidt svært ved at se Batman, fordi han er simpelthen brændt i mørket. Ja. Det er fedt, at han siger til Rob, han skal gøre lektier. Ja, han skal lave lektier, ja. Batman, jeg har lavet min lektier. Det er godt, Robin. Fordi nu skal vi til Kina. Skal vi til Kina? Hvad skal vi lave i Kina? Jo, det er sådan, at der er en masse mennesker i Kina. Ja, der er en masse forbrydere i Kina. Og dem skal jeg slå ned, simpelthen. For der er zombie også i Kina. Og der er også zombie i Kina. Ja, det er rigtigt. For. Jubi, det glæder mig til. Men så er det godt, vi har de to venner til hjælpe og stoppe zombierne. Ja, vi bruger altså ikke Batmobile, siger Robin her. Ja, vi har smidt ud Batmobile. Batmobilen, den er røget. Vi har fundet en anden bil her. Godt, det er fordi den smidt ud til Batmobilen. Godt, så går vi ind i den bil. Godt. Så er vi inde i bilen, så kører vi. Og så kører vi til Kina sammen. Vi kører til Kina, fordi der er så meget kriminalitet. Ja. Og hvis de kører til Kina, så sidder dem op på brandbilen. Ja, de venter simpelthen i Kina. Ja, vi er i Kina nu. Vi venter på Batman og Robin, fordi der er en masse brande her. Der er nogle brandstifter simpelthen. Vi er altså trætte af at fjerne alle de brande her i Kina. Så det skal vi lige fortælle til Robin og Batman. Han skal sige til brandmanden, at han slukker ildet af og til. Ja. Han slukker altid ilden, sagde den lille dreng. De slukker ilden, de er rigtig gode til at slukke ild. Men vi kan ikke blive ved. Nu er vi trætte. Vi skal have en sandwich. Ja, vi skal lige snakke med Robin og Batman, og vi venter simpelthen hernede i Kina. Ja. Så. Det tager noget tid. For? 2 dage senere. Ej, er vi da ikke snart, Batman? Ja, der er langt til Kina. Der er langt til Kina, simpelthen. Hvad skal jeg så lave? Jo, du kan sidde og se en film. Hvilken film skal jeg se? Jo, du kan se Batman i nye klæder. Det er en god film Batman her. Batman i nye klæder? Ja, jeg sætter lige en DVD på bag skærmen her. Åh, tak skal du have. Tak skal du have, Batman. Batman i nye klæder, den er god, ja. Det er den, ja. Så er vi fremme til Kina. Nej, grænsekontrol. Ja, der er grænsekontrol her, ja. Fordi Jake the Knight. Jake the Knight er her. Jeg skal lige se jeres kørekort. Tak. Og pas. Kan jeg ikke lige tage masken af, så jeg kan se jeres ansigt? Nej, jeg er Robin. Nej, jeg er Batman. Jeg viser ikke masken. Jeg tager ikke masken af. Skyder røv. Okay. I kan køre videre ind til grænsen til Kina. Værsgo. Tak skal du have. Kære ridder. For. Det var en lang tur. Så er vi i Kina. For. Ja. Og hvis det er Kina, så er jeg jo som en plan, dem spiser zombier. De spiser mennesker. Ja, de spiser mennesker. Nom. De spiser mennesker, vi er zombier. Og jeg er den grønne zombie. Brrr. For han er stærke muskler. Ja. Men vi er nødt til at gå ind i de forskellige kinesiske hjem, og så skal vi brænde dem op. Og så hiver vi simpelthen menneskene ud og spiser dem. Og jeg vil dem til zombie. Men er det ikke rimelig umoralsk at gøre det? Hvor? Jo, men jeg er sulten. Hvor? Ikke? Det kan godt være, at de spiser hunde i Kina, men jeg spiser mennesker i Kina. Hvor? Jeg er zombie. Hvor? Men det er godt, vi har stærke her til at slå zombie i Kina. Ja, det er rigtigt. Godt, så er vi i Kina. Lad os finde et hotel her. Ja. Det er godt. Hvad skal jeg nu lave? Batman? Hvad skal jeg nu lave? Du skal hvile dig. Du skal lige tage din eftermiddagslur, Robin. Nej, men jeg vil ud og bekæmpe forbrydere.
du skal tage din eftermiddagslur nu, så du er frisk. Okay, Batman, det skal jeg nok. Det er godt. Så sådan lader jeg lige til regnet her. Og mens dem her hviler, lader dem her savre stærke heste. Ja, det er rigtigt. Vi har en stærk heste i år. Det vender vi tilbage til. Hej, Batman. Det var godt, du kunne komme. Jeg er rød mand, politikommissør, rød mand her. Her udstationeret i Kina. For, simpelthen for, i Beijing. Ja. Rød mand, han har taget slavedreng med. Ja, han har taget slavedreng med. Ja. Og hvad kan jeg så gøre for jer her i dag? Jeg har hørt, at jeg skal slå nogle kineser ned. Nej, faktisk så er det en grøn zombie, som sætter ild til husene i Kina og spiser grise og sådan noget, ikke? For? I stedet for at spise hunden, ikke? For? Ja. Nu kommer brandmænd lige ned. Ja, og jeg er også en af brandmændene her. Og jeg har slukket 40 huse på en dag med ild i, simpelthen. Og ja, det var rimelig hårdt, det må man sige. Ja. Ja, da. Jeg må lige vække Robin og sige, at vi skal til at være klar. Far? Ja. Men zombierne kommer lige om lidt. Ja, zombierne kommer lige om lidt. Godmorgen, siger Robin. Det var godt med en lille lur på 3 timer der. Så er jeg frisk til at bekæmpe forbrydere. Rødmand, skal du gøre? Han skal lige kæde efter hans venner. Ja. Hans to af dem her, der savrer. Ja. Det er godt. Ja, jeg er også rødmand. Jeg er Ben 10's rødmand. Jeg har nogle dinosaurer, der kan hjælpe mig mod zombierne. Jeg kan ikke engang stå, simpelthen. Jeg har fået for meget at drikke, så jeg må sidde nede her i spagat. Ej, sikke smide, han er ham i grønnen. For, nu skal vi passe. Vi har dem, for. Ja. Vi siger det til den, vi siger det savne til den stærke zombie. Mm-hmm. Vi er her for at forsvare byen. Vi er Beijing's. Ja. I tror, I kan tale, og I har udviklet jer selv til højeste niveau. Men jeg kan både skyde med ild, og jeg kan spise grise. Det er de færreste, der kan gøre det. Ja. De heste kommer og slås ham efter ham for os. Ja, så slås vi med hesten. Klau! Heste fandt lige nu. Ja, altså, jeg kan sagtens tæske heste. Jeg tæsker heste hver dag. Klokken 8 om morgenen, så er jeg ude på sådan en hestemark. For? Så tager jeg den ene hest og slår den anden med. For? Ja. For? Rødmand, han skal lige kalde efter politiet. Politi! Kom, politi! Der er en zombie, kommer og spiser. Ja, men jeg hjælper jo politiet. Jeg er jo Batman. For? Nu skal I passe på politiet. For? Ja. Vi skal lige passe for. Ja. Se, nu kommer... Nu kommer politiet. Ja, jeg er kommissær... Jeg er politikommissær Benjamin. Jeg er politikommissær Benjamin. Far. Og jeg har hørt, at der foregår sådan roligheder her i Kina. En stor, stærk zombie. Så jeg tog en flybillet herned, som betalte den danske stat simpelthen. Far. Og det er godt, det betaler jeg jo skat til. Så det er rigtig godt. Far, ja. Man, han har taget en stor politi med. Jeg er en stor politi. Jeg er så stærk. Jeg har tidligere været basketballspiller, men jeg tænker politi. Der sker lidt mere. Jeg kan få lov til at slå nogen og skyde og sådan. Ja, det kan jeg få lov til. For, men Rødmand, han er også stærk. Han har også spillet basketball med politiet. Ja, jeg har deltaget i basketball sammen med politiet, simpelthen. Og jeg kan dunke. Dunk! Ned med basketballen, ikke? Så jeg er altså også stærk. Det synes jeg. Men nu skal vi altså kæmpe mod denne her grønne tingest her. Hvem er der kan klare den?
Det kan Batman! Og Robin, hvor er du? Jeg ærer den her dinosaur, jeg har sgu da ikke tid til det. At kæmpe med det hele. Så kæmper vi mod Batman. For Batman kommer lige. Ja, så kæmper vi mod ham. Kan du styre Batman? Så vil jeg bare sige, at I overfører politiet bare lige 1 million til mig her. Nu har jeg klaret opgaven. For? Ja. Men der er noget. Der kommer en bobble-zombie næsten. Nej, en bobble-zombie kommer! Den skal vi også lige have på. Robin, hjælper du lige? Ja, jeg skubber her. Så ud med den. Ja. Se, hvor den gør. Den ser... Åh nej. Vi angriber igen her. Væk med den. Ja. Det var godt, Robin, at du klarede bobblemonsteret. Ja. Og det vil jeg sige, det er tak. Jeg får lige de danske statsborgere til at betale lidt mere skat her næste år, der er. Og så kan I få nogle flere penge, simpelthen. Jubi! Ja! Det siger vi tak for, ja. Nightwing kommer. Der kommer Nightwing også. Jeg er Nightwing, og jeg er tilbage, og nu er jeg i Kina. Yeah. Men hvis der bliver mere, så ringer I efter mig. Yeah. Jeg sidder lige nede, jeg har også været ved at stå. Det gør lille mand, så fik vi klaret det i dag. Yeah. Yeah. Og vi beskytter Beijing. Yeah.